min gode kollega Daniel. Han er oppe herom bagved og skal fodre lige om et par minutter. Men lige inden jeg starter, der siger jeg lige noget på engelsk, bare så dem, der ikke forstår, hvad jeg siger lige nu, de har en idé om, hvad det kommer til at foregå selvfølgelig. Dear guests, a very warm welcome here to the ocean tank, and of course welcome to the ocean feeding of all these amazing creatures here behind me. My name is Jeppe, and I'm a storyteller here at this aquarium. In just a few moments we're going to start the feeding, and I'm going to be the one explaining about the animals and what's going to happen and all these things. But unfortunately it's going to be mainly in Danish, so it's going to be a bit hard for you to understand, but no worries. I'm going to keep it relatively short today, so you have a lot of time to ask all the questions you want afterwards. Or if you want a little sum up, then please come down to me, and I'll be more than happy to give you one, of course. And in worst case scenario, no worries about the feeding. These animals here have absolutely no clue if I speak English, Danish, Chinese or French. They will eat the same no matter what. They are always hungry. Nå, okay, tilbage på dansk. Så sagt ja, det er altså ikke meget til foder, men jeg skal nok forklare omkring alle dyr, vi har herinde. Det er jo et ret stort akvarie, som I kan se. Det er måske mange af dem, der har mærke til. Det er faktisk ikke bare et stort akvarie, det er Nordeuropas største varme sandvandsakvarie, det her. Det er faktisk kun overgået af det, der ligger i Hirtshals med koldt saltvand. Og det er jo meget i sig selv, må man sige. Og vi har altså også nogle dyr herinde, som der ikke har nogle andre steder i Danmark. Og nogle af de dyr, som vi er rigtig glade for på nogle måder, og ikke så glade for på nogle andre måder, det er et dyr herinde, der simpelthen er så glusk, at hvis det ikke får noget at spise først, altså får ikke noget at spise før de andre, så er der ikke nogen, der får noget at spise. Kan I gætte, hvad det er for et dyr, jeg snakker om her? Nogle af der ved det, har et bud måske? En haj? Nej, ikke en haj. Det er på en af mine. Hvad tror du så, det er? No. Ja, det er en fisk, det er helt sikkert. Det er i hvert fald en fisk. Den er vi med på, stærkt. Yes. Hvad siger du? Det er ikke rokke, nej. Det er heller ikke rokke. Ja, det er den gule. Det er nemlig rigtigt. Det er den gule. Det er ikke den gule moræne, men det er de gule hestemakraller. Dem, der svømmer stimefisken derinde. Alle sammen med striberne på. Det er grunden til, at de skal have mad først. Det er altså en meget, meget simpel grund, og det er, de er snotdumme. Jamen det er de. Altså, det er ikke skue på noget her. De er ikke særlig kloge. Har en meget, meget lille hjerne, men til gengæld den her lille hjerne bruger de på overlevelse. Og den måde de gør det på, det er to ting. Den ene, det er fart. Det er det hurtigste dyr, vi har herinde. De kan faktisk svømme hurtigere end en barracuda. De kan svømme omkring 80 km i timen. Det er ret meget. Ja. Og så den anden, det er æd alt, der kan være i munden på en selv. Bogstaveligt talt. Der er fundet mange eksemplarer af sutter og korkpropper, metalkapsler, søm, alt muligt mærkeligt nede i mavesækken på de her dyr. For det er simpelthen bare, fordi de æder alt, de overhovedet kan. I vil sikkert også se her lidt senere, at det kommer til at svømme i røven, bogstaveligt talt, af vores rocker. Bare lige forvent, hvor noget kommer ud af den ene eller den anden. Det er en, de er glade ved. Ja, det er præcis, I know. Men sådan er det altså med de her dyr. Det ses også ret tit, at en måge flyver over vandet og laver en ordentlig mågeklat lige nede foran munden, som egentlig passer meget godt i munden på en hestemakrel. Så smager de på den, spytter den selvfølgelig ud igen, fordi de synes, det smager dårligt. Men igen, det med korttidsudkommelsen er altså heller ikke så god. Så det samme sker 10 sekunder senere, så now the poor mere. Sådan er det bare. Nå, I må gerne lige, i stedet for at jeg bare kigger tilbage så meget som muligt, så må I gerne lige sådan vinke. Jeg tror faktisk, at jeg tror, at det vil være deroppe nu. I må gerne lige vinke, når der begynder at ske noget med de her hestemakraller, så jeg lige får sådan styr på, hvad der sker derhen selvfølgelig. Udover det, lige for at gøre hestemakrelhistorien færdig. Det her, som dagen skal gøre heroppe, det hedder forresten af forfoder. Det er med at kaste en håndfuld af muslinger og rejer. Vi har en stor blanding af dem. I kan se, de er så meget ivrige for at få noget at spise. Meget mere ivrige end nogle af de andre dyr hernede overhovedet. Og det er ikke fordi de andre dyr er bange for dem, de gider bare ikke. De får nok at spise forvejen, så de ved godt, det skal nok komme. Nå, hestemakrellen her igen. I starten herude, der havde vi en fortæller. Vi har en undskyld. Hun er her ikke mere på den måde ment med, at hun er ikke ansat herude længere. Hun er ikke ansat herude længere. Men hun er altså hun er en lille pige på omkring 1,5 meter. No kidding. 1,5 meter er hun. Vejer omkring 45 kilo. Hun var den første, der fik lov til at fodre heroppe. Fordi hun var den første, der blev fastansat også fortæller.
Så skulle hun ro ud. Det er forresten en gummibåd. Den ligger der om bagved. I kan stille og roligt se, den begynder at bevæge sig en lille smule måske. Helt om bagved er der en lille gummibåd, som vi faktisk engang udtejlede på oceanet for at fodre med. Den skulle hun tage op i, og hun havde ikke hørt om det her med at forfodre. Så hvad gør man i stedet for, når man ikke ved, hvad man skal gøre? Jamen, man lægger selvfølgelig bare mad ned ved siden af båden. Jeg ved ikke, om I kan forestille, hvad der skete allerede nu. Lige pludselig så de her snot dumme hestemakrater, de så, hov, der er mad derovre. De er ligeglade, der er en barriere i vejen. Vi svømmer over på maden så hurtigt, som vi overhovedet kan. Så kom der altså en stime af omkring 100 hestemakrater svømmende med 80 km i timen. Op mod båden, hvor hun lå og ventede simpelthen. Og lige pludselig, så landte der altså en meter lang